efter dig, eller hvad? De er fandme flot, de nye bukser. Bøvser? Og så er det lige sådan nogen, du ønsker dig. Prøv at se, de passer i længden. Og de sidder. De strammer ikke. Nej, og ved du hvad? 100 kroner. 100 kroner? Ja, og så er de kostet, var det 6 eller 700 kroner? 600. Skanderborg, det er rigtig godt, hva'? Arh, kæft, nu tager du billedet.